Mit navn det er Sia. Jeg er klinikejer, har en kosmetisk speciallægeklinik i Vejle, klinikken Vitus. Jeg har valgt at samarbejde med B&B Medias, fordi at jeg har fået dem anbefalet af en tæt kammerat, som også har et samarbejde med B&B Medias, som han har været utrolig glad for. Jeg har været lidt skeptisk i starten, men lige siden januar 2025, så synes jeg bare, at det har givet et kæmpe ryg i klinikken at have dem. De er ikke bare gode til at annoncere derude, de er simpelthen også gode til at komme ned og hjælpe, følge hvor mange kunder der kommer ind, altså spore både Facebook-annoncering og Instagram. Og det er bare det vigtigste for mig. Jeg har igennem de sidste 3 år arbejdet med rigtig mange forskellige bureauer, men har manglet deltagelse fra selve bureauerne. Og det er derfor, jeg synes, at B&B Medias har været gode til at være proaktiv og være gode til at komme med input, være gode til at tage snakken, hvis der er noget, der skulle ændres, hvis der er noget, der skulle tilføjes. Og det betyder rigtig meget for mig som klinikejer. Hvis du sidder derude og tænker, at jeg mangler et bureau, som ikke er ekstern partner, men en intern partner, så synes jeg helt sikkert, at du skal tage kontakt til B&B Medias.